Vi kan snakke om Gud, Bibelens ord, de 10 bud, kærlighed til vores næste og livets regler hele dagen. Vi kan give god råd om ægteskab, arbejde eller moral. Men uden Helligånden bliver det bare ord. Smukke ord, men tomme ord. Guds standard er altså ret høj og perfekt, og uden Jesus og Helligånden kan vi aldrig leve op til det. Det er umuligt. Vi kan ikke elske fuldt ud i egen kraft, som Bibelen siger det. Vi kan ikke tilgive, når det virkelig gør ondt. Vi kan ikke vælge det rigtige, når fristelsen banker på. Men med Helligånden ændres alt. Fuld game changer. Tro bliver til handling. Ord bliver liv. Vi får kraften til at elske, tilgive og leve det, vi tror på. Helligånden vejleder os og styrker os. Han viser os også, hvordan vi kan praktisere kristendom i vores hverdag. Uden Helligånden er kristendommen en teori. Med Helligånden bliver den levende. Det er derfor, vi ikke kan klare den alene. Vi har brug for hans nærvær. Hver dag. Halleluja!